I går mødte jeg min dejlige, pragtfulde ven Paul på en på gaden. Han havde netop været til Generalprøve i Skuespillerforbundet, hvor han altid skærer lavkagen for med stemmen. Paul, der er et rigtigt familiemenneske, fortalte mig, at han netop havde lært sin søn at svømme. Hvordan gjorde du det, spurgte jeg. Jo, øh, du ved, jeg har en dejlig båd, der hedder Fejnelli, og i den sejlede vi langt ud i Øresund, og så smed jeg ham bare over bord. Men dog sagde jeg, var han ikke bange. Ah, jo, lidt måske. Jo, han var lidt bange i starten. Lige indtil han kom ud af sækken, sagde han. Sådan her, Paul. Han fortsatte. Men da vi kom hjem, der kom han til at sluge en af sine plastikbiler. Men dog, sagde jeg. Ringede du til lægen? Nej, det var ikke nødvendigt, sagde Paul. Der var hjul på, så den kørte lige igen. Nå, det, er, det er en nødskald. Nu vil jeg gerne et spille for dem. Sangen har vinger fra Fajnelli med Paul. Jeg kan mærke, at der bliver en lille pinlig pause, men det er vel nok, for de siger derinde, at den er ikke på. Nå, det, oh, det må de meget undskylde. Det viser sig, at jeg sidder på den, og den er knust. Det må de meget undskylde. Jeg forstår det. Det er første gang, at jeg er disk -jockey. Jeg er helt misforstået. det. Så, men de gør... De viser, hvad der inde er. Den skulle blive god nok senere, og de går ned og henter en ny plade i arkivet. Den populæreste komiker i dag i England, det er en, der hedder Ken Dot. Han står på scenen og river vidtigheder af sig i timevis, og de er ikke alle lige sarte. Som denne her, hvor to mænd møder hinanden på gaden, og den ene siger, øh, jeg kommer for øvrigt sammen med en stewardesse for tiden. Mad erfaren. Øh, meget erfaren, siger den anden. Øh, hvordan det... Jo, det må hun være. For hver gang vi lægger, så siger hun Velkommen ombord! <laughs> ja, det er sådan en. Sådan en kan man ikke fyre af herhjemme. Navnlig på en søndag. Så vi går hurtigt videre. Mine damer og herrer, Ken Dutt, kan også synge.